Yeah, yeah, for real. I like having a baby seat. That's nice, isn't it? Have a good travel. Thank you. I'm gonna miss you. Miss you too. See you in my day. Bring me a kiss, Billy. Mwah! Not today. I love you. Hi, Mama. Hi, you guys. Be safe. I love you. Oh. Bye again. Hi. You staying? Jeg synes bare ikke, der er noget ved det, når de ikke er her. Alt det sjove, det går bare af, når de ikke er der, synes jeg. Jeg følte bare lige, at jeg ville sige, at det er ikke fordi, at jeg... At jeg ikke kan finde ud af, hvad træningslejr er alene. Det har ikke noget med det at gøre, men det har noget at gøre med, at jeg nyder det så meget. Det her med, at vi gør det som et familieprojekt, og at Didi, hun er med, og hun bare klarer det så godt, at hun er med på pooldækket. Og ikke brokker sig, og bare synes, det er sjovt. Og hun er bare så cool, altså hun tager det bare i stiv arm, og det synes jeg, det gør mig ekstremt stolt. Og derfor synes jeg, det er ærgerligt, at både hende og Marco skal hjem, fordi hun kunne sagtens have været her i 14 dage, og det kunne Marco også. Men vi vidste selvfølgelig ikke, hvor lækkert det sted det var, og hvor hjælpsomme folk var her. Så det ved vi selvfølgelig til næste gang, så næste gang vi skal afsted hertil, så kan hun sagtens være med alle dagene og sådan nogle ting, men ja, jeg elsker dem begge to så højt, og de gør mig så glad. Billy, hun er så sjov, og Marco, han er så dejlig og så god en træner, at det føles tomt, når de ikke er her. Så det er derfor, jeg reagerer, som jeg gør. Jeg skal bare lige have lov til at reagere, og så skal jeg nok. Så bliver det fint nok. Det skal nok blive godt. Nu sidder jeg lige hernede på poolen helt for mig selv. Har jeg ikke et øje. Det er rimelig luksus. Forskellen er bare, at jeg har sendt Billy hjem og Marco hjem. Så jeg er vitterligt alene. Og lige når det kommer til dem, så er det jo så ikke så fedt at være alene, synes jeg. På den anden side, så har jeg svømmet en gang i dag og styrketrænet her for lidt siden. Og så kom jeg på mit værelse, og så vidste jeg sgu ikke, hvad jeg skulle lave. Der var så stille. Og sådan en mærkelig stillhed, som jeg ikke rigtig helt kunne holde ud på en eller anden måde. Og så tænkte jeg... Jeg tror, jeg går ned og svømmer lidt. Altså, tiden er til det. Jeg har ikke nogen baby, jeg skal holde øje med. Hvad skulle jeg ellers lave? Så ja, nu sidder jeg her.
og har tænkt mig at svømme. Så det er faktisk et ekstra træningspas. Jeg ved ikke, om det nogensinde er sket før, at jeg har svømmet mere og sådan ud over det, som jeg rent faktisk skulle. Så det er, der er vel en første gang for alting, tænker jeg. Hej min ven. Hej. Har du det godt? Ja. Er det vloggen? Det er vloggen. Vil du være med? Ja. Kan du ikke lige fortælle mig, hvordan det går her på træningslejren? Det går skide godt. I går der var, fik jeg lov at træne med hende til standard med dem, der ligger og træner lige der. Okay. Det lange stangsgruppen. Ja. Og der fik jeg en masse tæsk. Ja. Men et sæt, der hedder 8x400 1-4. Ja. Og, jeg var med de første fire gange, og så anden runde, der endte jeg med at gå helt kold, fordi jeg var ikke vant til at træne så meget som dem, ikke? Nej, men det skal også lige siges, det er nogle af verdens bedste svømmer, ikke? Jo, Romantis, som var ligget der svømmer, ja. Han blev verdensmester på kortbane her for ikke så lang tid. Ja, han ligger der. Ja. Ja. Der kan man se, det ser meget stille og roligt ud, ikke? Men ja. Det er sådan en god minuttesplit, han ligger og kører der. Ja. Og ham fik du simpelthen lov til at ligge og svømme med i går. Var det en god oplevelse? Det var en lærerig oplevelse, ja. Men det var rigtig hårdt. Det var fucking hårdt. Men det er sgu da fedt, at du får lov til sådan nogle ting. Altså, det er jo der, altså, man virkelig skal udnytte det, ikke? Jo, det er helt fint. Det er fedt for dig. Og ellers så nyder du bare varmen. Lige nu der er det lækkert vejr. Det er altså, totalt skyfri. Det er tanningsvejr dag. Det er tannings, og vi har fri resten af dagen. Det er bare at komme ud af skolen. Så fedt. Det her, det er Martin. Det er vores NTC-træner. Hallo. Hej Martin. Og det her, det er Susanne. Det er holdets mor. Hej til jer. Det er Caroline. Det er Josefine. Og det er en lille, det er en lille mide. Det er miden. Det er miden, Signe Bro. Jeg er klar over mange mennesker, der kommer til at se det her. Kan vi komme med? Nå, så tager den bare på selfie. Hvis det gerne vil. Ej, hvor er den smart. Ja. Hvad skal de kalde den? Det er sådan en lille robot. Helene, det er mig. Susanne, nej. Det kan vi ikke. Jeg har lige en trussel. Ulrikke. Fordi det er sådan en lille robot også, ikke? Jo. Det er altså kameraet, vi snakker om. Det er rigtig sødt. Hej Ulrikke. Har du det godt, Signe? Ja. Hvad med dig? Jeg har det også rigtig godt. Var det god træning? Det var god træning. Jeg svømmede hard rate. Det var fucking hårdt. Men jeg var okay. Det er godt. Humøret er højt. Humøret er højt. Jeg er stadig... Og dejlig vejr. Ja, og vi skal træne i dag, ikke? Det vil du ikke sige til Rikke. Hvorfor ikke? Nej, jeg synes ikke, så ved de alle sammen, at I skal træne og ikke træne. Nå. Men træningen er forbi for i dag, og nu skal vi bare slappe af. Og tæne resten af dagen. Jeg ved ikke, om jeg har introduceret. Har jeg introduceret dig, Stefan? Det er vores landstræner. Stefan Hansen. Mine damer og herrer. Og det her, det er Jon. Hej Jon. Hej Jeanette. Hej, det er godt? Ja. Har du det varmt? Jeg er lidt varm lige nu. Ja, en lille smule presset. Nej, ikke presset. Nej, okay. Nej, det er presset ikke, men glad for, at vi ikke har gode t-shirts på i dag. Ja. Ja, der skulle vi ikke på video i hvert fald. Synes du, Stefan, at træningslejren er gået okay indtil videre? Ja, det synes jeg faktisk. Ja. Jeg tror, at vi træner ret godt her. Har jeg lidt lækkert, ikke? Ja, sygt godt her. Seriøst, mand. Det er jo det sygeste, det her. Jo. Hej, Jeanette. Hej, Signe. Hvad har du svømmet i dag? Jeg har svømmet heart rate. Heart rate, det er sådan noget... altså lige i dag, der var det sådan en masse 100 meter, hvor man holder en specifik pace. Lidt hurtigt, men ikke for hurtigt, fordi man skal kunne holde det på alle 100 meterne. Og det har jeg bare, altså, jeg har aldrig været god til det. Det er sådan en, det er ikke en sprinter-ting, vel? Og så jeg har altid synes, det var mega hårdt. Så det var, for dig, Signe, der er det jo ikke hårdt. Altså, du synes jo ikke, heart rate er hårdt. Men for mig, der er det rigtig hårdt. Så det var en hård morgen. Så synes jeg for eksempel, det er rigtig hårdt at svømme 25 meter fra start. Ja. Og hvordan synes du, din udvikling går i forhold til, at du er på vej tilbage?
Er du journalist? Ja, det er jeg. Jeg synes, det er bedre hver dag. Det er ret fedt. Og du har jo været rigtig glad for nogle af de træninger, du har haft hernede. Det har jeg. Ja. Og hvordan kan det være, at du bliver så glad? Jeg bliver glad, fordi at, det betyder rigtig meget for mig, og jeg vil jo gerne tilbage til der, hvor jeg ligesom var, før jeg blev gravid. Og jeg kan mærke, at det går stille og roligt i den retning, og det gør mig helt høj, og det gør mig helt glad. Og det gør jo, at jeg begynder at tro på, at det her projekt, det bliver til noget, og det bliver godt. Og jeg nyder det bare. Og hvordan er det at træne uden Marco og Billy er her på kanten? Det er lidt trist, ikke? Jeg har lidt stille. Specielt oppe med vejret, så er der lidt stille. Men altså, jeg må bare være moden nok til at bare få arbejdet gjort alligevel. Ja. Så det gør jeg. Det er godt. Det er godt at høre. Og hvorfor er det vigtigt at fejre de små ting, som du siger, at det er vigtigt, at du bliver glad for de fremskridt, du laver? Hvorfor er det vigtigt at fejre sådan nogle ting? Jeg synes, det er vigtigt, at man fejrer alle ens delmål, fordi hvis du kun har et sådan hovedmål, lad os sige, mit hovedmål, det er OL, og det ligger hver fjerde år, så, og hvis du kun fejrer det, så er der altså langt imellem, ikke? Så er der langt imellem, at du får lov til at tage armene op over hovedet og fejre og være glad. Og det tror jeg ærligt talt ikke, at der kommer noget godt ud af. Jeg tror, det er vigtigt, at man fejrer alle de små sejre, så man får noget glæde ind i den hårde træning, der laver den dagligt. Det var klogt sagt. Tak for et godt interview, Jeanette Ottesen. Selv tak, Signe. Så nu tror jeg måske lige, vi skal op og have lidt afslappning. Og så er jeg ret sikker på, at man kan finde Jeanette og jeg ved poolen resten af dagen på solsengen. Fordi det er også rigtig vigtigt at hygge sig, mens man er på træningsplejr. Det er jo ikke kun træning. Så vi ses nok senere, når lille Ulrikke hun bliver fundet frem igen. Så skal vi hjem. I dag er det lørdag. Og i dag skal vi hjem. Det er helt syret. Jeg glæder mig så meget. Jeg savner Billy og Marco så fuldstændig vanvittigt meget. Så at det er blevet lørdag, og vi skal hjem, det er længe ventet. Så nu vil jeg gå ned og spise frokost, og så bliver vi hentet med bussen. Det er bare skønt. Jeg er pakket. Mine kufferter er pakket og klar. Nu er der simpelthen tomt på dette nydelige værelse. Det føles godt. Det føles så godt. Home we go!